desværre nødt til at trække mig tilbage nu. Kabel og jeg har vigtigt arbejde over. Vi må regne med, Carl Gustav vil landsætte tropper her langs kysten. Ja, det er fandens ved det. Vi har ikke soldater nok til at sætte en styrke ind i området her. Vi har ikke soldater nok i det hele taget. Eders Majestæt lod Gynge hæren opløse i efteråret og sendte Svend og hans folk herover til Sjælland. Gjorde det ikke? Jamen. Det vil sige, at Svend Poulsen er her på Jons Hoved. Lad os få fat i herr Poulsen med det samme. Der er ingen tid at spille. Eders Majestæt, må jeg præsentere Gyngehøvdingen.